den her video vil jeg lige kort vise jer, hvordan man bruger Words indbyggede referencesystem. Det er rigtig, rigtig smart, fordi der er rigtig mange regler omkring, hvordan I skal lave henvisninger, både når I bruger dem i jeres tekst løbende, og når I så går ned og skal opsætte den rigtigt i jeres litteraturliste. Og igennem den her video vil jeg sådan prøve at vise jer, hvordan det ser ud, når man bruger forskellige typer kilder, og hvordan man så afslutter, når man skal lave sin litteraturliste. Det ser lidt anderledes ud på en Windows-computer, end det gør på en Mac. Den store forskel er egentlig mest bare lige, hvad det er for nogle knapper, man skal klikke på, men alt andet, måden man skal bruge det på, er det samme. Når man skal bruge det, så skal man op i toppen her, og så skal man vælge referencer. Og herinde er det så det afsnit, hvor det hedder citater og bibliografi, man skal arbejde med. Det man kan her, det er, at man kan oprette sin egen løbende litteraturliste. Man kan både bruge det til at få et overblik over, hvad det er for nogle kilder, man har brugt løbende. Men det er også rigtig smart, fordi det er sådan set kun første gang, man bruger en kilde, at man skal gå ind og lave lidt bearbejdning i forhold til at indsætte de rigtige informationer. Og derefter så er det sådan set bare at bruge det løbende i takt med, at man kommer igennem sin tekst. Det vi skal, når vi starter, det er, at vi skal være opmærksom på, at det er APA. Der er sådan forskellige typografier, opsætninger i forhold til kilder, og det vi bruger her på skolen, det er APA. Og ellers så følger det egentlig de gængse referenceregler, der er. At det hedder, at når man er færdig med en information, eller når man har hentet noget fra en tekst, det kan enten være et direkte citat, man bruger, eller en information, man har, så skal man fortælle til sin læser, hvor kommer den her information fra. Det kan man enten gøre ved at sætte en fodnote og fortælle, hvor det kommer fra, eller sætte en parentes. Der er ikke noget, der er rigtig forkert, men man skal kun gøre én ting igennem sin tekst. Og det jeg viser her igennem det her, det er at sætte det ind som parenteser. Men hvis man vil gøre det som fodnote, så er det sådan set bare at sætte fodnoten og så putte det ned i fodnoten der. Så lad os prøve at komme i gang med det. Det der står her, det er en tekst, jeg bare lige har genereret som sådan en fiktiv eksempel. Og den snakker om industrialisering i England. Og første afsnit her snakker sådan lidt om det britiske samfundssyn og nogle informationer omkring Manchester, Birmingham og Liverpool. Og det er nogle ting, som på en eller anden måde kræver, at jeg viser, at det her det er ikke bare noget, jeg finder på. Det er faktisk noget, der kommer fra en der ved noget om det. Så i slutningen af det her afsnit, altså det vil sige hernede, der vil jeg indsætte den kilde, det kommer fra. I det her tilfælde, der kommer det fra en dokumentar, som er lavet af BBC. Og for at sætte det rigtigt op, så går jeg op og siger indsæt citat. Og hvis man er inde på MacBook, vil man trykke på det lille plus dernede. Og så siger man tilføj en ny kilde. Og her der skal vi så vælge, hvad det er for en type af kilde, vi arbejder med. Den præcise ting, man vælger her, man skal gerne komme så tæt på som muligt, fordi så er det lidt nemmere at vælge de rigtige ting. Men nogle gange kan man bare komme ud for, at man bruger en type kilde, som ikke lige ligger lige til højre benet med nogle af dem her. Og der er det vigtigste egentlig bare, at man vælger det, der kommer så tæt på som muligt, og at man så oplyser de informationer, som er nødvendige for, at en læser kan finde den her kilde online bagefter. Vi skal i det her tilfælde arbejde med en dokumentarfilm, så vi trykker på film, og jeg skal så skrive dens titel ind. Og titlen, den har vi her. Den hedder The Industrial Revolution. Så smider vi ind. Så skal jeg skrive instruktøren. Og det er Charles Colville. Og jeg kan godt bare sætte det ind direkte på den her måde. Men der er nogle regler for, hvordan det skal fremstå. Og det hedder så, at man skal altid sætte efternavnet først, efterfulgt af fornavn. Det er i hvert fald reglen, hvis der kun er én forfatter. Hvis der er nu flere forfattere eller instruktører, så skal jeg skrive navnet på alle sammen. Og afhængig af hvor mange der er, så er der forskellige regler. Det kan være ret komplekst i virkeligheden at holde styr på. Så der er en bedre måde at gøre det på. Det er ved at fjerne det her, og så gå ind og trykke redigere. Og så herinde kan jeg gå ind og skrive efternavn og fornavn. Og så siger jeg tilføj. Hvis der nu er flere personer, så vil jeg skrive det her og sige tilføj, og jeg skriver alle de personer, som er relevante for den her kategori. Nu er det så kun lige en, vi har her. Men det, så sker det, er, at den sørger automatisk for at sætte det op rigtigt med efternavnet først, og så et fornavn.
Så skal vi have et årstal. Den her, den er lavet i 2013. Og det er sådan set langt hen ad vejen, det jeg nu skal bruge. Hvis det nu var en dokumentar, som kun var tilgængelig online eller noget andet, så kunne det være, at jeg havde brug for at give flere informationer. Så jeg vil vise alle bibliografi-informationer og få en lang liste her. Og kunne sætte ind. I det her tilfælde kan det godt være, at jeg vil sige, at distributør vil jeg lige have BBC på os. Og så kommer den ind her. Hvis det var et specifikt sted i dokumentaren, så skal jeg sætte timestamps på. Så skal jeg sige, hvorhen man ser de her informationer. Hvis det er sådan noget, en generel ting, der bliver sådan fortalt igennem dokumentaren, kan det være lidt sværere at være præcis på det. Men hvis jeg skal sige præcis hvornår, så vil jeg sige redigere citat. Og så vil jeg her sætte timestamp, så det kan være, at informationen kommer mellem 2.10 og 2.16. Nu står der godt nok sider, det er fordi den er opsat til at være bruge sidetal. Det har vi ikke. At det så står S, det er ikke så afgørende. Men så vil det se sådan her ud. Nu har jeg fortalt min læser, at det er i det her interval, at de her informationer kommer. Så står der bagefter, en fabriksarbejder skrev senere arbejdsdagen som, og så kommer der et direkte citat. Der skal jeg også have en kilde. Og den her kilde, den kommer så fra den her Robert Owen, som i 1813 har skrevet noget om det. Så måden jeg så gør det på, det er, at jeg igen skal have oprettet den her nye kilde. Inde på Mac vil jeg igen sige plus. Her vil jeg så have mulighed for at tage den, jeg allerede har lavet, eller jeg kan sige tilføje en ny kilde, og det er det, vi skal have. Så skal vi finde ud af, hvad er det nu, vi har med at gøre. Og i det her eksempel, tror jeg, vi siger, at det er en elektronisk kilde. Så her skal vi skrive forfatteren. Vi skal igen ind og gøre det her. Han hed Robert Owen. Sådan der. En titel. Den hedder New View of Society. Og så er der noget omkring det her APA, hvor noget af det, den går op i, når man skal bruge noget typografi, det er, at man skal skrive, hvorhen det kommer fra, stat og provins og sådan noget. Det er ikke så afgørende for de informationer, vi har brug for her. Så det vi skriver i stedet for, det er, at den er lavet i 1813. Men så for at give vores læser en chance for at finde den her kilde bagefter, fordi de informationer, vi har her, gør ikke nødvendigvis, at vores læser kan gå ud og finde den her. Vi ved dybest set ikke, om det her det er en kilde, som forfatterne til den her bog har fundet på et lokalt arkiv, eller om det er noget, de har fundet online. Så det vi skal sikre, det er, at vi kan hjælpe vores læsere til at finde den her kilde. Og en måde at gøre det på, det er at gå ned og vælge en URL-adresse. Så det kan man gøre ved at bare kopiere linket og sætte ind, og så kan det være en rigtig god idé at sætte en udgiver på, og så kan vi sige, det er Systime. Sådan der. Ellers så skal vi gøre det her industrialisering. Og det er sådan noget, der er egentlig nogle formelle ting om præcis, hvad man skal. Det vigtigste er egentlig, at vi giver vores læser så mange muligheder for at finde de her informationer bagefter som muligt. Så vi sætter det derind, og jeg kan se, nu har vi jo lagt en masse ekstra informationer ind i de tekstfelter, vi lige har arbejdet med. Men når vi laver kildehenvisningen her, så står der altså bare Owen 1813. Og mere behøves der ikke stå, i vores tekst i hvert fald. Så nu har vi sådan set et komplet afsnit her, hvor vi har lavet kildehenvisninger til de afdelinger eller afsnit i teksten, som har behov for det. Og så kan vi gå videre bagefter. Så står der noget om, på mange fabrikker arbejdede børn også lange dage. Og så kommer der en historiker, som formulerer det, som den industrielle vækst skabte ikke kun rigdom, den skabte også en ny fattigdom. Der skal vi også have en kilde på. Både egentlig til den her information, der kommer før, og også det citat her. Nu er det så heldigt, at i det tilfælde her, så at det citat her, det står i umiddelbar forbindelse med det tekststykke her. Så vi kan gå op og oprette en ny kilde, eller trykke på plusset på en MacBook. Nu har vi at gøre med en bog. Den her forfatter, han hedder Wilton og James.
Og igen, så har vi efternavnet først. Så skal vi lave en titel. Den her titel, den hedder The Industrial Revolution. Den er lavet i år 2023. Og igen, udgiver. Byen er ikke så afgørende. Udgiveren kan være mere relevant. Lad os nu bare antage, at det er Gyldendals forlag, der har lavet den. Der kan være igen nogle behov for at gå ned og finde nogle andre ting hernede. Hvis det nu var en e-bog, der kommer jeg med et eksempel lige om lidt på, hvordan vi vil gøre det. Men der kan være forskellige ting. Nogle bøger har forskellige oplag eller forskellige udgaver, og afhængig af, om det er vigtigt for den specifikke bog, man arbejder med, hvad det er for en udgave, så kan det være, at man har brug for at skrive det her. Men i det tilfælde, der vil vi bare gøre det på den her måde. Det er Wilton, James Wilton og hans bog fra 2023. Og her har vi et citat fra en bog, og der skal vi fortælle, hvor kommer det citat fra. Så jeg går ned, og så siger jeg redigere kilde, eller redigere citat. Og den her citat, det kommer fra side nummer 82. Sådan der. Så er vi sådan set også færdige med det her afsnit. Så kommer der endnu noget. Levevilkårene i industribøgerne bliver derfor et vigtigt politisk spørgsmål, og så videre, så videre, så videre. I det her tilfælde vil jeg godt lige prøve at vise to ting. Det ene er, at vi skal prøve først at bruge en kilde, vi har brugt en gang før. Det kan være, at vi i slutningen af det her sætning siger, at den her information, det kom fra den dokumentarfilm, vi brugte tidligere, den her Colville-dokumentar, vi arbejdede med. Og når man bruger MacBook, så vil man over til højre have en oversigt over de kilder, man har brugt indtil videre. Og på Windows, der skal man op og sige indsat citat, og så får man sådan en drop-down med de muligheder, man har lavet. Og det vi gør, det er sådan set bare at vælge den dokumentar, vi har brugt en gang. Her klikker vi på den, og på MacBook vil man dobbeltklikke, og så kommer den ind, og så ligger den altså der. Og vi har allerede givet alle informationerne, så vi skal bare ind og sige, at nu bruger vi den kilde en gang til. Den anden ting, jeg vil vise, det er, at nu siger vi noget igen, som står uden en kilde, og det skal vi gerne følge til dørs. Og nu vil jeg godt prøve at sige, at vi får en information 2 steder fra. Det kan man nogle gange sige i slutningen af et afsnit, så kan det være, at der kommer forskellige informationer, og de kommer måske lidt forskellige steder fra. Så det vi kan gøre i det her tilfælde, det er, at vi siger, jamen det her afsnit, det står simpelthen så samlet på en eller anden måde, at det er lidt svært at tage lige præcis det her og sige, det kommer derfra, og det der, det kommer et andet sted fra. Så i stedet for, så kan vi gøre det, at vi tager vores kilde her, og flytter i slutningen af afsnittet, og så kan vi gå ind og sige, nu kan jeg ikke få lov til det. Nå, der var det. Vi kan gå ind og sige redigere kilde, hvis vi vil ind og lave nogle ændringer. Det var ikke det, vi vil. Det vi gerne vil i stedet for, det er, at vi gerne vil indsætte en kilde mere. Og her er det, vi gerne vil have fat i en e-bog, af dem, der ligger inde på Systime. Og det er her, hvor det kan blive lidt svært nogle gange at præcis at ramme den rigtige, fordi e-bøger er egentlig ret markant anderledes end bøger i måden, det sådan skal opsættes på, fordi forlag og udgaver er lidt anderledes. Men i det tilfælde vælger vi også bare en bog. Her skal vi så bruge den her bog, der hedder Industrialisering. Og det vi især egentlig skal bruge, det er det specifikke afsnit her, der hedder Politiske reformer i Storbritannien. Og fordi det er kun lige specifikt af det afsnit, så vælger vi i stedet for at sige afsnit i bogen. Vi skal finde ud af, hvem der har skrevet den her bog. Og for at gøre det, så går vi op i toppen af bogen og siger om. Den har jeg lige her. Og så kan vi gå ned, og så kan vi se, vi skal ind på forsiden. Og her kan vi se, hvem det er, der har lavet den her. Det har Helle Folkersen. Så vi kopierer hendes navn. Herind. Der. Vi skal have titlen, og her er det titlen på afsnittet i den bog, vi gerne vil arbejde med. Og den titel, det var den, der hed Politiske reformer i Storbritannien. Og når der nu står bogens forfatter, så kan det være fordi, at nogle bøger er sammensat af forskellige forfattere. Så et afsnit kan godt være lavet af en forfatter, mens bogen har forskellige forfattere, som sammen er gået om at lave det her. I det tilfælde her, der er det ikke et afsnit, der er lavet af en specifik forfatter, så vi nøjes egentlig bare med at lade det stå heroppe med forfatteren. Bogens titel, den hedder Industrialisering. Årstal,
Den finder vi også her på forsiden. Nej, det gør vi ikke. Vi finder den under om. Og her skulle vi gerne kunne se noget om, det står simpelthen nede i bunden, det er 2020. Og en af de ting, der sådan er ret vigtige, når vi snakker e-bøger, det er, at vi har ikke nogen side på, og derfor kan det være en fordel at oprette det i de her afsnit i bogen, så man kan hjælpe sin læser med at finde ud af, hvor kommer den her information fra. Så sider og by springer vi over. Udgiver kan vi til gengæld gå ned og snakke om, fordi vi har copyright, forfatteren af Systime, så det er Systime, der er udgiver. Vi kan hjælpe vores læsere lidt mere, hvis vi åbner igen, viser alle bibliografifelter, og vi går ned, og vi finder den her URL nede i bunden. Det er ikke så afgørende med de her e-bøger, fordi vi har fortalt, at det ligger på Systime. Hvis man nu finder en hjemmeside, så er det selvfølgelig helt afgørende, at man sætter et link ind. Og når man bruger hjemmesider, så skal man også gerne sige, hvilken dag, og hvilken måned, og hvilket år man har læst det. Det kan være sådan ret afgørende, hvis man nu arbejder med en eller anden politisk sag, eller noget, der har en udvikling. Så sker der nogle gange det, at en forfatter går tilbage og retter en artikel, eller man går tilbage og retter et leksikon. Og det betyder, at når læseren så sidder og læser det her, og de følger den kilde, du har henvist til, så kan der måske lige pludselig stå noget andet, end det du har sagt. Og der kan det være ret vigtigt at fortælle læseren, at du har læst det den 4. maj i 2023, hvornår du nu læser det. Og når læseren så sidder 7 år senere og læser det her i 2030, den 3. august, så er det kilde, de oplysninger, der er på den kilde, er måske ændret sig, fordi man har fundet ud af noget nyt i mellemtiden, eller der kan være nogle andre ting. Og så er det din måde at beskytte dig selv på. Godt. Og I kan se, jeg tilføjer en ny kilde, mens jeg markerede det her, og der bliver nu lagt en ekstra kilde ind i det her. Så nu har vi 2 kilder i den samme henvisning. Det må vi gerne have. Det er så fint. Og nu har vi sådan set sikret os, at vi har fortalt løbende, hvor kommer de her forskellige informationer fra, hvad er det, vi skal gøre, hvordan og hvorledes. Det er rigtigt. Nu har vi gjort alt på den rigtige måde. Nu skal vi så bare hjælpe vores læsere, så der ikke bare står et efternavn og et årstal. Det skal gerne være sådan, at de ved, når der står Colville, eller Folkersen, eller Wilton, hvad er det så egentlig for en kilde, vi snakker om. Og det er der, hvor vi skal bruge vores litteraturliste. Så det vi gør, det er, at vi laver en ny side. Litteraturlisten står altid på sin egen side. Og den ting, der gør, eller noget af det, der gør den her funktion i Word så smart, det er, at man kan trykke på bibliografi. Og så kan man vælge en af de her ting, der ligger inde. Og når man gør det, så inddrager den alle de kilder, som I har henvist til undervejs. Det vil sige, at man kan godt have lagt flere kilder ind, som man så ender med. Det kan være, at vi endte med at sige, at vi skulle ikke bruge den her kilde alligevel, den her Folkersen, til sidst. Så det kunne være, at vi endte med at tage den ud af vores tekst. Og så ville vi kunne gå herned, og så kunne vi opdatere den hernede. Og så vil de tekster, vi så ikke har anvendt længere, vil blive fjernet. Så til sidst vil bibliografien kun indeholde de tekster, som vi har henvist til undervejs. Og det, der er rigtig smart ved det her, det er, at jeg nu kan se de fulde oplysninger på alle de ting, som vi har henvist til. Det betyder, at hvis jeg nu sidder og læser heroppe, og jeg siger de ting, I nævner her, så står der noget om Colville 2013, det her timestamp. Godt. Hvordan finder jeg ud af, hvem det er? Så ved jeg, at jeg går altid ned i litteraturlisten, og der kan jeg finde det, der starter på samme måde, Colville, og så kan jeg se resten af de informationer, jeg har brug for her. Og det er nogle gange lidt kryptisk at regne ud, hvor meget information skal jeg give, hvornår skal jeg sætte en henvisning, og hvornår skal jeg gøre hvad på den rigtige måde. Der er nogle ret sådan bestemte regler, og de kan være ret uoverskuelige nogle gange, og skal kunne forstå det hele. Og det er sådan noget, der bliver ved med at være svært hele vejen indtil man læser på universitetet, hvis man fortsætter den vej. Det, der er det vigtigste, det er, at man følger den opsætning, man har startet med. Så det er ikke sådan, at det skal gerne være sådan, at hver gang I gør noget, så skal de gøre det på samme måde, som I har gjort tidligere. Så en læser ikke skal afkode for hver gang, hvad må du tænke på her, da du lavede den henvisning. Så hver henvisning skal gerne være struktureret på den samme måde. Og så hedder det så generelt, hvis I er i tvivl, I skal give så mange informationer, som læseren har brug for at kunne finde den her kilde på et bibliotek, eller online, eller på et arkiv, eller hvor det nu er, I har fundet den her kilde henne. De skal gerne kunne finde frem til det samme sted, som I har fundet den i sidste ende. En lille ting,
Word kalder det bibliografi. Det er sådan lidt en danglish oversættelse, og I skal kalde det litteraturliste. Det er ikke så afgørende, men det er den formelle overskrift. Men med det sagt, så håber jeg, at det her det giver jer en idé om, hvordan I skal skrue jeres henvisninger og jeres litteraturliste sammen, og gerne på en måde, hvor I bruger Words system, der gør rigtig meget af det der lidt mere detaljeret arbejde med at opstille informationerne i den rigtige rækkefølge. Noget skal være kursiv, noget skal ikke være kursiv, noget skal være citat, og noget skal være med links, og noget skal ikke være med links. Det kan den hjælpe med at opsætte på den rigtige måde for jer.